Hej, what the fucker? Før vi går i gang, vil jeg rigtig gerne give et shout-out til Frederik Sørensen, Natasha G. og Mathias Winter. Tillykke, I fandt Videnskabsmaria. Hvis I gerne vil have et shout-out, så find Videnskabsmaria i den her video. Okay, lad os bare komme i gang. Hej, what the fucker? Mangel på søvn kan være meget farlige. Under 2. verdenskrig faldt de fleste jægerpiloter i søvn, og det endte med, at de styrtede deres fly. Så ja, i sidste ende behøver vores krop søvn. Men hvor længe kan man holde sig vågen? Og hvad sker der, hvis man bliver tvunget til at være vågen i lang tid? Lad os finde ud af det sammen. Hvis et menneske prøver at holde sig vågen i lang tid, kan man opleve microsleep. Microsleep er, når din hjerne tvinger dig til at sove i et stykke tid. Det kan vare i en brøkdel af et sekund eller op til 30 sekunder. Microsleep opstår ofte på grund af søvnmangel. Din hjerne lukker ned, men dine øjne forbliver åbne. Under microsleep forbliver personens øjne åbne, og de går ind i en zombielignende tilstand og reagerer ikke på noget. Historisk set har microsleep været grunden til en masse bilulykker og andre katastrofer. Men når det kommer til at sove, har nogle mennesker ikke noget valg. En sjælden genetisk sygdom kaldt Fatal Familial Insomnia, eller FFI, forhindrer folk i at falde i søvn. Sygdommen ødelægger den del af hjernen, der kontrollerer ens søvn. Personer, der lider af FFI, oplever søvnløshed og kan slet ikke falde i søvn. Og efter et stykke tid begynder de også at hallucinere, og de vil efterhånden også blive forvirret, ligesom patienter, der har demens. Generelt er søvnmangel ret dårligt for os mennesker. Allerede efter en nat uden søvn vil dine kognitive funktioner være svækket. Mangel på søvn kan svække ens opmærksomhed, koncentration og løsning af problemer. I værste fald kan mangel på søvn resultere i hukommelsestab. Når vi sover, organiserer vores hjerne dagens minder og hvad vi har lært. Hvis du ikke får nok søvn, vil din hjerne glemme dem. Hvis du derudover har søvnmangel over en periode på flere dage eller mere, kan det resultere i en stigning i hjertesygdom, diabetes og depression. En undersøgelse har vist, at over 90% af mennesker med søvnløshed lider af en alvorlig tilstand. En god ting ved søvn er, at det kan holde dig ung, som kun er en bonus. Det er under søvn, at vores væksthormon frigives, som reparerer væv, der holder rynker væk. Hvis du ikke får nok søvn, får din krop ikke mulighed for at reparere sig selv. Og når du går glip af søvn, frigiver din krop hormonen kortisol, som faktisk nedbryder selve proteinet, der holder din hud glat og frisk. Så nu ved du, hvorfor du virkelig ikke bør gå glip af søvn. Men hvor længe kan man holde sig vågen, hvis man bliver tvunget til at være vågen i lang tid? Og hvor lang tid vil det tage, før kroppen gav op? Svaret er 264 timer, eller ca. 11 dage. I 1947 satte en 16-årig gymnasieelev verdensrekorden i at holde sig vågen i længst tid, uden nogen form for stimulanser. Ikke engang kaffe. Randy Gardner endte med at holde sig vågen i 264 timer. Men rekorden er muligvis blevet overgået sidenhen. Tony Wright holdt sig angiveligt vågen i 266 timer i maj 2007. Så man kan konkludere, at ca. 11 dage er grænsen for kroppen. Derefter bliver trangen til at sove umulig at kæmpe imod. I et videnskabeligt eksperiment blev rotter sat på en tallerken, der var over en pulje vand. Ledninger blev bundet til rotterne for at registrere deres hjernebølger. Og et computerprogram målte rotternes hjernebølger og kunne opdage, hvornår rotterne var ved at sove. Det var en forfærdelig undersøgelse, hvor man udsatte rotter for trauma. Hver gang rotterne faldt i søvn, fik de elektroshock. Alle rotterne døde af mangel på søvn, og de overlevede kun i 11-32 dage. På den måde fandt forskerne ud af, at man kan dø af søvnmangel. Når forskere har eksperimenteret med at holde dyr som rotter eller hunde vågne i lang tid, er det ofte endt med døden for dyrene. Hvor længe har du prøvet at være vågen? Læg det svar i kommentarfeltet. Tak fordi du så med.